Nu er det vist lykkedes med alt det tekniske. Vi beklager, at der var en teknisk fejl, men velkommen alle sammen, og velkommen til dette pressemøde, og velkommen til alle jer, der lytter med rundt om på kysten. I dag vil jeg, Mimi Carlsen, under dette pressemøde, lede dette pressemøde, og ved siden af mig står landslægen Henrik Hansen, og han kommer også med et indlæg omkring coronasituationen her i Grønland. Her fra det pressemøde, vi holdt i sidste uge, sagde vi, at vi er overgået til en ny fase i denne epidemi. Og den fase, vi er gået ind i nu, den har afgørende betydning for, hvordan vi anvender vores ressourcer. Lige nu sker der en meget hurtig smittespredning, og under sidste uges pressemøde var dette også tilfældet. Det er derfor bydende nødvendigt, at vi prioriterer, hvordan vi skal bruge vores ressourcer. Og også på denne baggrund vil der ikke blive tilbudt PCR-test i samme omfang som den, vi har tilbudt tidligere i epidemien. Men det er ikke nødvendigvis så afgørende mere for dig og mig og os som samfund, at alle frit kan PCR-testes. Sundhedsvæsenet modtager nemlig stadig uhensigtsmæssigt mange henvendelser omkring hele testprocessen. Hvornår kan man blive testet? Hvor kan man blive testet? Hvornår får man svar? Hvorfor har jeg ikke fået svar? Og så videre. Det er alle sammen relevante spørgsmål, hvis vi stadig var i de faser, hvor smitten kunne inddæmmes. Men den kan ikke inddæmmes mere, og kan ikke holdes hen. Og derfor opfordrer vi borgerne til at blive hjemme, hvis de har symptomer. Før skulle man PCR-testes, og mange måtte stå i kø i flere timer for at blive testet. Ikke kun i Nuuk, men også i andre byer på kysten. Nu skal man blive hjemme, hvis man har symptomer på corona. De fleste ressourcer, der bruges på at pode, analysere og kontakte, er de samme ressourcer, som ellers kan give behandling til andre. Det er de samme ressourcer, vi tærer på, som også anvendes til at vaccinere. Hvilket vi ved virker mod et alvorligt sygdomsforløb. Så vi skal bruge de ressourcer, vi har, de ansatte, vi råder over, bedst muligt. Indsatsen skal prioriteres. Og det gør vi blandt andet ved at teste mere målrettet. En bedre screeningsproces med selvtest for inden, og en mere begrundet mistanke, inden vi tester med PCR-test. Vi har brug for at vide, at sundhedsvæsenet kan håndtere covid-19-smittede og samtidig opretholde andre væsentlige funktioner af umiddelbar folkesundhedsmæssig betydning.
Vi har brug for, at driften af væsentlige samfundsopgaver, herunder transport og kommunikation, forsyningsvirksomhed og vareforsyning sikres. Og det er den indsats, vi sikrer os nu, når vi går ind i denne fase med færre PCR-test, men en mere målrettet brug af vores ressourcer. Vi opgiver ikke alle vores indsatser, men erkender, at alt er ændret, og at vi også derfor er nødsaget til at ændre os. Skal vi bedst muligt igennem epidemien, så er det nødvendigt, at vi stadig benytter os fuldt ud af de fordele, som vi har. For eksempel vores vacciner. Men inden vi når så langt, så vil Henrik give en status på smittesituationen nu. Henrik, værsgo. Tak for det. Ja, nu står vi inde i det, vi har talt om i 2 år, nemlig en udbredt epidemi i Grønland. Men heldigvis er vi et helt andet sted, end da vi første gang snakkede om den situation. Hovedparten af befolkningen er vaccineret. Mange endda 3 gange. Og det gør, at vi også nok skal komme igennem den epidemi, vi nu er i fuld gang med. Der vil være omkostninger inden for de kommende uger. Der vil være rigtig mange, der bliver syge. Der vil være nogle få, der bliver alvorligt syge. Og vi vil se dødsfald. Men samlet set skal vi nok komme igennem det. Det er en helt anden situation, end før vi begyndte at vaccinere. Men hvad er så situationen helt konkret? I Qaanaaq, i Upernavik og i Uummannaq, der er der ro på lige nu. Men når vi når til Ilulissat, så er det der, vi lige nu har den største udbrud. Mange ting ligger stille. Der er smitte på alderdomshjemmet. Samlet set betydelige udfordringer. Det er det, vi også må forvente at se i de øvrige byer i Grønland inden så længe. Der er nu kommet rigtig gang i smitten i Sisimiut. Og også der ser vi nu, at der er smitte på alderdomshjemmet. Og det er jo et af de steder, vi ikke så gerne vil have smitte. Men det er den slags udfordringer, vi vil få. Også i Maniitsoq er der nu meget smitte, som også må forventes at udvikle sig yderligere. Her i Nuuk har der nu været i gang i epidemien i nogle uger. Og inden for få uger,
forventer vi, at epidemien har toppet her i byen. Vi kommer i de enkelte byer i Grønland utvivlsomt til at se en meget hurtigere udvikling, end man gør i store lande. Også i Permiut er man nu i en indledende fase af en epidemi. Og i Sydgrønland er der specielt meget gang i smitten i Narsaq og i Qaaqortoq, og kun enkelte smittede i Nanortalik. Men vi får forvente, at tingene ser anderledes ud om en uge. Og netop fordi vi har så mange smittede, som vi har nu, så har det ikke noget formål, at man får lavet en test, hvis man ikke er så syg, at man har brug for hjælp fra sundhedsvæsenet. Hvis man har symptomer på covid på nuværende tidspunkt, så er der ingen grund til at bruge ressourcer på at få det endelig bekræftet. Som Mimi siger, er vi nødt til at fokusere på at bruge ressourcerne anderledes nu. Tak. Tak til landslægen for denne information, for de informationer omkring smitten rundt omkring på kysten. Nu skal jeg ind over et lidt andet emne, og det handler om økonomisk støtte til sygemeldte. Hvis du er blevet syg, uden at have ret til løn fra din arbejdsgiver under sygdom, så kan du søge om økonomisk hjælp. Hvis du skal søge arbejdsmarkedsydelse, skal du henvende dig til Majoriaq. Hvis du skal søge offentlig hjælp, skal du henvende dig til borgerservice eller socialforvaltningen i din kommune. Det er vigtigt, at du ikke møder personligt op i hverken Majoriaq eller på kommunen, hvis du er smittet med covid-19 eller har symptomer på at være smittet. Du kan i stedet ringe til Majoriaq eller til kommunen og aftale det videre forløb med dem. De vil oplyse dig om, hvilken dokumentation de har brug for at kunne vurdere, hvilken hjælp du har ret til. Og samtidig vil jeg gerne nævne, at for få timer siden, så har vi holdt møde med partiformændene omkring status på coronaepidemien i Grønland. Og under vores samtale, så blev det nævnt, at Departementet for Erhverv skal arbejde på forskellige erhvervsydelser. Så der kommer et arbejde i gang på det punkt. Her skal jeg nævne, fordi det er vigtigt.
at hvis man søger støtte, så er det også på nuværende tidspunkt, at vi meddeler udad til, at det ikke er nødvendigt, at man bliver undersøgt. Man skal blot meddele, at man har symptomer på sygdom, så det er ikke nødvendigt, at man skal kunne dokumentere, at man er blevet smittet med covid-19. Man skal blot oplyse, at man er blevet syg og har symptomer på covid, så fremt man har klare symptomer på covid-19. Jeg har også nogle få ord omkring vaccinen. Særligt her, inden vi tager spørgsmål fra pressen, så vil jeg gerne benytte muligheden for at gøre lidt ekstra reklame for vaccinen. Det er stadig vigtigt som samfund, at vi takker ja til vaccinen. Vi ved, at det kan beskytte mod et alvorligt sygdomsforløb. Også selvom vi har været smittet med covid-19 tidligere. Man er godt beskyttet mod alvorlig sygdom, hvis man er vaccineret. Og det var så det, som jeg havde at komme med. Og hvis I har nogle spørgsmål, enten til mig eller til landslægen, så kan man nu stille sine spørgsmål. Merete Lindstrøm fra... Jeg vil godt starte med at stille et spørgsmål, som har fyldt rigtig meget i debatten på de sociale medier denne her uge. Mange har været i tvivl om, hvorvidt de skulle gå ned og få en PCR-test, efter de har fået et positivt resultat på deres kviktest. En gang for alle kan I så fortælle, om man skal det, og hvem der så skal. Ja, tingene har udviklet sig meget hurtigt. I sidste uge sagde vi, at vi anbefalede, at man fik bekræftet sin antigentest. Og det var blandt andet for, at vi kunne følge epidemien tæt. Det kan systemet ikke længere følge med til. Og vi er derfor i en situation, hvor vi må sige, at selvom man har testet sig selv positiv på en antigentest, er der ikke nogen grund til at gå ned i køen og blive PCR-testet. Man skal i stedet undgå at smitte andre. For at vi kan udstrække epidemien lidt mere, og dermed undgå, at vi får en meget voldsom ophobning af smittede. Som vi faktisk ser nogle steder i landet lige nu. Tak. Hvor lang tid skal der gå, fra man har været smittet, til man kan få sin boostervaccine, hvis man nu ikke har nået at få den, før man blev smittet? Alle, der har været smittet, anbefales også at blive boostervaccineret. Vi skal tænke langt. Vi forventer, at det nuværende udbrud går over. Inden for ret kort tid.
Men vi skal tænke på langtidsbeskyttelsen allerede nu. Derfor anbefales alle smittede, hvis man er 18 år og ældre, også at få sin boostervaccination. Men tidligst 4 uger efter, at man har været smittet. Og når man skal vente lidt, så er det for at undgå bivirkninger. Men også for at få den bedste beskyttelse på lang sigt. Tak. Bare lige et sidste spørgsmål, så skal jeg nok give mikrofonen videre. Det er til dig, Mimi Karlsen. Sygeplejerskernes fagforening har været ude med en ret heftig kritik af sundhedsledelsen og politikerne, og mener, I måske har sovet lidt i timen i forhold til at forberede sundhedspersonalet på den nuværende situation. Kan du eventuelt komme med en kommentar på deres kritik, hvis du har set den? Jo, jeg læste i medierne, at de her sygepassere, de havde været ude at kritisere, og det tager vi til efterretning hos Naalakkersuisut. Men derefter er det også nødvendigt at tænke på, hvordan vi kan føre samtalen videre, og hvilke forbedringer vi kan lave. Og det er vigtigt at undersøge det. Selvfølgelig, som jeg allerede tidligere har nævnt, så skal vi bruge de ressourcer, vi har på bedst mulige måde. Der er rigtig mange syge lige nu. Men vi skal selvfølgelig også sikre os, at vi alle sammen har de bedst mulige forhold. Og det kommer også andre syge til gode. Så for Naalakkersuisut er det meget vigtigt, at de her arbejdere også har de bedst mulige forhold, og derfor har vi tænkt os at indgå i dialog med dem. Når man tænker på de testmetoder, som vi har brugt nu, så har man bestemt i sidste uge, at man først skulle tage en antigentest, den her quick-test, og hvis den var positiv, så skulle man bagefter tage en PCR-test. Og nu har man så besluttet, at hvis du er hjemme, så skal du blive syg, og det er ikke nødvendigt at få foretaget en PCR-test. Når vi står i den situation, hvor mange regner I så med bliver ramt af corona, som ikke fremgår af statistikken? Altså her tænker jeg på de her mørketal. Det kan landslægen besvare. Som tingene ser ud lige nu, er det mit skøn, at langt over halvdelen af befolkningen faktisk vil blive smittet. Det vil man senere kunne undersøge nærmere, hvem der egentlig er blevet smittet. Men lige nu er det ikke så afgørende. Hvis man bor i en by, hvor der er udtalt smittespredning, og man får symptomer på corona, ja, så er det nok det, man fejler. Og så behøves man sådan set hverken at købe en antigentest, eller at gå ned og blive testet på sundhedsvæsenet. Vi skal jo lige huske på, at for langt de fleste går den her sygdom hurtigt over. Men vi skal have rigtig meget fokus på dem, der er begyndt at blive alvorligt syge, så vi meget tidligt i forløbet får dem i behandling. Tak. Og så lige et tillægsspørgsmål.
Nu siger I, at det her med PCR-testning, det er ikke nødvendigt, men at man blot skal blive hjemme, hvis man har symptomer. Men hvem er det så, der kan PCR-testes på nuværende tidspunkt? Tak. Lige nu er behovet for at blive PCR-testet faktisk meget begrænset. Vi skal have fat i dem, som er ved at blive alvorligt syge på et tidligt tidspunkt. Dem skal vi have en sikker diagnose på. Vi har nogle helt særlige problemstillinger med noget kritisk personale, hvor vi i de enkelte tilfælde også giver mulighed for testning. For simpelthen at holde samfundet i gang. Og så har vi stadigvæk nogle udfordringer med rejsende. Som har brug for dokumentation. Og det må vi også imødekomme. For at holde samfundet kørende. Men lige nu skal vi ikke bruge vores ressourcer på at teste ret mange. Tak. Her i sidste uge, så snakkede vi også om de her antigentest, altså de her selvtests. Der var nogle tests, der skulle sendes ud til kommunerne, og der blev udmeldt lidt forskellige tal. Først var det 250.000, næste gang var det 300.000, men det er vist ikke så meget et spørgsmål om, hvor mange tests der er tale om. Men I har sagt, at I ville sende en masse af de her tests til kommunerne, hvor så kommunerne skulle give de her tests videre til de mindre bemidlede. Men vi har så haft en artikel i vores avis, hvor der står, at kommunerne ikke vil påtage sig denne opgave. Hvordan har I så tænkt jer med de her mindre bemidlede, altså hvordan skal de få fat i de her selvtests? Hvad har man tænkt sig at gøre? Jo, jeg skal lige nævne dette igen. Her i sidste uge, da vi holdt pressemøde, så er der i den mellemværende tid, så har situationen ændret sig fuldstændigt. Der er blevet rigtig mange flere smittet. Corona er i meget stor fremgang. Og når når situationen er ændret sig, så er vores situation også ændret. Landslægen har sagt, at det ikke længere er vigtigt, at man tester sig med antigentest eller PCR-test. På nuværende tidspunkt så er det sådan, at hvis man har symptomer på covid-19 eller føler sig syg, så er det ikke længere nødvendigt, at man går ned og bliver testet. Man kan så blot meddele, at man er syg, sandsynligvis med corona. Og det er de ændringer, vores situation har medført. Men de her antigentest, de bliver sendt til kommunerne, og i vores dialog med kommunerne, så blev vi også enige om, at det var vigtigt, at de her plejehjem for ældre, og personalet på disse plejehjem, og andre hjemmehjælp, samt andre personale, der beskæftiger sig med mennesker, der er det vigtigt, at disse befolkningsgrupper har mulighed for at tage en antigentest, fordi de er særlig vigtige i forhold til at passe på, altså personalet på de her plejehjem og de her andre steder, der er det meget vigtigt, at man sikrer sig, at de hele tiden har mulighed for at tage på arbejde. Men de her antigentests, som folk selv kan købe,
at bruge, som er blevet sendt ud på kysten, de vil i den kommende tid ankomme. Jeg ved ikke præcis, hvornår det bliver. De bliver fordelt af forskellige veje til forskellige bopladser. Og det kan være, at det tager noget tid, før det når ud alle steder. Og det kan være, at når de er kommet frem til samtlige steder rundt omkring på kysten, så er situationen fuldstændig anderledes. Men det vigtigste budskab på den her pressemeddelelse, det er, at det ikke længere er vigtigt, at man tester sig selv eller tager ned til sygehuset for at blive testet med test. Hvis man er syg med corona og kan passe sig selv, så skal man blive hjemme. Og derfor er det ikke længere vigtigt, at man tager en test. Men som landslægen også sagde, så er det selvfølgelig sådan, at dem, der bliver alvorligt syge, de skal selvfølgelig henvende sig til hospitalet, og der skal tages hånd om dem. Og vi har også brug for ressourcer til at tage os af disse personer. Jeg tænker her på, at der er rigtig mange syge, og der er rigtig mange, der er syge med corona her i landet lige nu. Jeg var selv her i sidste uge ramt af corona. Min datter blev også syg. Jeg har så været i tvivl om fordi jeg blev syg først, så var jeg i tvivl om jeg kunne gå ud, mens min datter stadig var syg. Fordi her på corona.nu.gl, så er der nogle oplysninger, som jeg selvfølgelig læste, men det er lidt svært at forstå dem. Og det er også noget, der bliver stillet spørgsmål om på pressemøderne. Hvornår er det, jeg skal melde mig selv rask? Når jeg bliver syg, hvornår har jeg så kommet over sygdommen? Og så på de her sociale medier, så er der rigtig mange, der stiller de her slags spørgsmål. Fordi man har overgivet noget af det her ansvar over til borgerne, for at vi skal sørge for, at vi selv bliver raske. Så spørger folk, må jeg gerne gå ud og købe noget, må jeg gerne foretage mig noget? Hvis det kunne blive forklaret lidt mere tydeligt, altså hvad må man gerne, når man er syg, og hvornår skal jeg vurdere mig selv som rask? Og det er måske noget, som landslægen kunne svare på, og det vil være rart, fordi jeg tror, der er rigtig, rigtig mange, der spørger om de her ting. Lige præcis det spørgsmål er også noget, der er blevet stillet til mig. Og for at sikre mig, at der blev givet et ordentligt svar på det, så har jeg sagt til dem, der spurgte mig, der har jeg sagt til dem, at jeg ville videregive spørgsmålet til landslægen, og hermed giver jeg ordet til landslægen. Tak for det. Ja, det er et meget vigtigt spørgsmål lige nu. Og eftersom vi jo nu ikke tester så mange mere, er svaret egentlig blevet simplere. Fordi vi skal nu forholde os til dem, der rent faktisk har symptomer på, at de er covid-smittet. Det kedelige ved sådan en epidemi her, det er, at man faktisk smitter mest lige før man får symptomer. Det kan man jo ikke vide. Så smitter man, mens man har symptomer. Men til alle praktiske formål er man ikke selv smittefarlig 2 dage efter symptomerne er væk. Det betyder så også, at hvis man selv er raskmeldt, så må man gerne gå ud i samfundet igen. Også selvom børnene derhjemme fortsat er smittet. En covid-smittet, der lige har været syg og er blevet rask, bringer ikke smitten videre til andre i den periode, der ligger umiddelbart efter man selv har været syg. Vi skal også være opmærksom på, at alle disse tiltag, vi gør os, kun begrænser smitten.
Og den væsentligste forklaring er det, jeg sagde lige før. Man smitter desværre i de timer op til, at man selv begynder at få symptomer på corona. Tak. Rønner. Tak til landslægen for dit meget klare svar. Det er altså før man selv oplever, at man har symptomer, at man er mest smittefarlig. Og 2 dage efter man ikke længere har symptomer, så kan man ikke smitte andre. Så selvom man har syge børn hjemme, eller der er andre i husstanden, som er syge, så kan man godt tage ud, og man kan godt tage på arbejde igen. Og det er meget vigtigt at vide i samfundet, og det er også, der er også meget stor usikkerhed omkring dette. Er der nogle andre spørgsmål fra journalisterne? Værsgo. Der er ikke flere spørgsmål fra journalisterne, så skal jeg igen sige, at det stadig er yderst vigtigt, at man gør brug af de muligheder, der er for vaccination. Dermed kan man beskytte sig selv, og man oplever også, man har også mulighed for at få et mildere sygdomsforløb, men det er ikke kun en beskyttelse af en selv, man beskytter også samfundet, og derfor er det yderst vigtigt, at man tager imod tilbud om at blive vaccineret. Det vil både være til gavn for en selv og for samfundet. Og som landslægen sagde, uanset om man har været syg med corona og blevet rask igen, så bliver det nødvendigt, at man får en vaccine igen, fordi hvis vi tænker i lange baner, så kommer vi til at have corona her i landet i længere tid. Så vi er nødt til at tænke på den længere bane for at beskytte os selv, og derfor er det en god idé, at man tager sig af de tilbud, som de bliver meldt ud. Dem, der mister indtægt på grund af sygdom, dem har vi så tilbudt, at de kan tage kontakt til enten Majorak eller deres kontor. Og så dem, der gerne vil rejse her inden for landet og ude af landet, så har vi sagt, at de her corona-dokumentationer ikke længere er nødvendige. Det er fordi, der er så mange smittede på nuværende tidspunkt, at det ikke længere er vigtigt, at man har dokumentation. Men det er så nok at sige, at man har corona. Og hvis man har symptomer på corona, så er det vigtigt, at man bliver hjemme. Og det er det, som jeg gerne vil sige til dagens pressemøde. Tak fordi I kom, og tak til jer, der lyttede rundt omkring på kysten.